Mor er med jord er en dansk tv-serie i 6 afsnit, som blev sendt første gang i 1985. Serien handler om en kvinde, der udnævnes til major, og det er ikke velset i hærens kredse. I hovedrollen ses Helle Hertz som Karen, og hendes mand Jesper bliver spillet af Flemming Jensen. Her er lokationen fra stedet, hvor de bor i tv-serien, og det er Grandparken i Lyngby. Og der må man sige, at bygningerne de ligner sig selv. Stedet, hvor Flemming Jensen, som spiller Jesper i tv-serien, han arbejder, det er her på Ulrikkenborg skolen, og det er også i Lyngby, og der er trods alt lavet noget om siden 80'erne. Jeg har været og filme på stedet før, da jeg lavede min krummerne lokationsvideo, for det er samme skole, at det er optaget. Og her, hvor Flemming Jensen står og snakker med Olaf Nielsen, kan man også kende bygningen inde på venstre side. Da Karen bliver udstationeret i Jylland, er det faktisk Stenløse station, som toget ankommer ved. Og her er stationsbygningen i Stenløse ret nem at genkende. Den ligner sig selv stadigvæk. Mange af sådan nogle stationsbygninger bliver revet ned med tiden, fordi man nu bruger rejsekort og ikke skal ind og købe billetter eller klippekort. Det her er filmet på den anden side af stationsbygningen, og det er her, hvor Jes Ingerslev han finder ud af, at majoren faktisk er en kvinde. Jes Ingerslev er der for at hente Helle Hertz, for at køre hende hen til der, hvor hun skulle bo i byen Ringby. Og det er på den her lokation, at det er filmet, og det er i Ølstykke. Man kan kende huset i baggrunden. Og her er døren, som de banker på. Men der er ikke nogen, der åbner, så de går om i haven. Det er nogenlunde her, at det er filmet. Men husbestyrerinden vil ikke have en kvindelig major boende,
så Helle Hertz er tvunget til at søge bolig på den lokale kro. Og der har man brugt Ølstykke Kro som lokation for dette. Og der kan man sige, at stedet og kroen ligner rigtig meget sig selv stadigvæk. Her har jeg prøvet at finde de rigtige vinkler fra tv-serien, hvor Benny Hansen spiller krofatter, og Lene Brøndum, hun spiller servitrice. Og det er også her, de menige sidder og griner af, at det er en kvindelig major, som skal overtage deres deling. Her prøver Henning Sprogø at gør tilnærmelser til Helle Hertz. Og så fortæller de om, hvor meget at de godt kan lide at drille deres overordnede. Men da de ikke vidste, at det var Karen, der sad her, som var deres nye major, jamen så vidste hun godt, hvad der skulle foregå, og her er scenen, hvor de tager driller, og de tager parrykker på for at gøre grin med det hele. Men det kommer de til at fortryde, for de får en endnu hårdere tur ude i felten. Da der er en intern konkurrence om at komme først hjem til basen igen, ja, så ser vi Helle Hertz på den her lokation, og det er filmet i Veksø. Og det er stedet, hvor hun tomler og kommer op og kører i en lastbil. Her kan man kende huset i baggrunden. Chaufføren spilles af Tom McEwan, og det er sjovt, hvis man tænker over det, så er alle fra Klyderne med, både Jes Ingerslev, Tom McEwan og Jesper Klein. Dette vejsving her er også ret nemt at genkende. Her er vi tilbage på Ølstykke Kro, og det er scenen, hvor politiet er der, fordi der er nogen, der har stjålet en masse parrykker og en masse spøg og skæmt artikler. Og så spørger de Karen, om hun kender noget til sagen, og der redder hun sin deling ved at sige, at det ved hun slet ikke noget om. Mange store danske skuespillere fik en lille rolle i den her tv-serie, blandt andet Holger Juul Hansen, Ulla Henningsen, Otto Brandenborg, Jørgen Rindberg, Gita Nørby og Finn Nielsen. Men der blev også plads til nye unge skuespillere, blandt andet Henning Sprogø og Morten Lorentzen, som jo nok mest er kendt for John og Åge, og Henning Sprogø, som selvfølgelig var søn af Ove Sprogø, men også bag kameraet på flere Olsenbanden-film.